Guys, nu skal vi nakke hende, okay? Vi går kun efter hende. Det skal nok blive sjovt. Det er også der kommer til at grine til sidst, mand. Jo, hammerne optager du overhovedet? Ja. Lol. Det var problemet, hvis jeg optager, så er det lagger en del. Ja, men så lad være med at lag. Lad os være med at spille. Se, det er hammer, der ringer med røven. Hvad synes du, du brugte det, Tommy? Jamen, det er også det, jeg brugte jo. Robert, her. 2. 1. Oh yeah! Kom til guys! Kom til guys! Kom til guys! Kom til guys! Wow! Wow! Nej! Hvem skubbede mig? Hvem fuck skubbede mig? Guys, vi holder sammen! Holy shit! Løj, du blev bare skubbet ham. Jeg var bollet røv, men hvad sker der på det her lort? Det er ikke sjovt! Guys, jeg har nakket en 3 gange, guys! Du er det jeres tur, mand! Jeg går lidt kred til dig. Guys, læg på 2. eller 3. Successful! Not block! Come on, guys, ved du hvad? Ved du hvad? Det er typisk jer. Bare sidde og være på den dogne lade side, mand. Hold nu lige en kæft, mand. Nej, mand. Det er fucking sat, mand. Gamle mennesker, mand. Shut the fuck up. Hammoen på, bravo! Hey, boost, baby! Woohoo! Shoo, baby! Oh yeah, oh yeah! I'm a-lovin' it! Hammoen, det der er bare hård. Oh. Farvel! Yeehaw! No! Du er Swedish! Guys, kællingen er på tredje! Kællingen er på tredje! Kom foran hende! Så skynd dig, skynd dig nu, Christian. Smadre dem alle sammen. Jeg kan ikke skynde mig. Jeg er på første. Er du det? Ja, yeah, jeg er langt på første. Eat my Christian, ass, er virkelig ledet sig, mand. Holy fuck. Du har virkelig ledet dig, hva'? Jeg har... Skid på en. Tommy, skid på en. Vi skal være foran. Undskyld, hvis jeg rammer dig, ham. Jeg er bare smadret en, jeg er ligeglad. Sorry. Guys, skid, no! Skid på Shadow. Jamen, det kan jeg sgu da ikke, Axo. Shadow er på anden plads nu, mand. Fuck, jeg er i 4. Jeg ville have haft hårstyle. Star. Jeg ville have haft et star. Jeg når ikke det shit. Må du starte foran mig, guys? Vi kan ikke, jeg er på sulepladsen. No! Yes, hun er på anden, hun er på tredje nu, guys. Det er seriøst bedste sted, Christian. Jeg er på 4. Jeg er på 4. Jeg skal gå foran den fucking slot, mand. Du bliver bare helt udkast. Nej, men der er fandme ikke en fucking jybebo. Hvordan kan du være på 4. pladsen? Oh yeah! Okay, pas på, Tommy. Woohoo! Oh shit. Mambo. Oh, fuck my apps, man. Mambo. Fuck, jeg er på anden nu, man. Det er typisk jeg, ikke? Hold nu din kæft, man. Hvordan kan det være, at du pludselig ryger på 7. plads? Sådan bruger det. Fordi det er jysk i os. Nå. Fuck det, mand! Det kan ikke gå for mig! Prøv at se tiden på den slatten. Lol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 . Kan I høre mig? Prøv at se tiden, den lille... Ja. Prøv at se tiden på hende og mig, mand. Okay, det skal jeg lige se. Det er rigtigt. Jeg sagde, hun brød tige det. Jeg sagde det jo, mand. Summe, mand. Se, prøv at se den fucking slimsack, mand. Det er fucking hacks der, mand. Nej, jeg kan godt lide... Lol, jeg troede du var på førstepladsen. Du er sløj, mand. Nej. Det var jeg også. Jeg var på første hele runden. Så kommer der sådan en pikspiller, og så kommer der lige en bitchklok, mand. Jeg var på førstepladsen hele runden, mand. Jeg hele løbet, undtale sidste runden, mand. Guys, hvor fanden bliver I af, mand? En stor hjælp i to. Hvor fanden skulle du lige hen? Vi skulle være ude på skovtur. Ja, yeah. Du skulle nok sige, mand. Fuck, fedt og finger, gør jeg. Nej, den tager den til højre. Højre. Ja, det er også den, jeg tog. Hjemland. Okay. Ja. Yeah. Nej, det er så ikke min hjemland. Nej, det er den der studio også, hvad den nu hedder. Åh, fedt, skynd dig til Shadow. Shadow. Jo. Ah. Et spot, vil jo en hel tid, ikke? Fik Shadow. Det var hende. Jamen, tror du? Guys, bitch. Guys, ved du hvad? I starten, i forrige runde, der skyder jeg på en 3 gange, ikke? Og ved du hvad? Så var en svært plads min. Og nu, guys, vi skal fucking pone hende nu, hvis jeg... Jeg kan ikke lide, der er jydepiger, der skal own mig konstant. Jamen, det kan jeg fucking ikke lide. Jeg har det som om, jeg lige bliver passeret revy. Hvorfor passeret revy? Nå jo, jeg ikke har valgt en endnu. Goddammit, den er jo, what's up, baby? 10
Hvem har taget min mand? Den der person, der hedder Kiwi, har vi ikke spillet med ham før? Jo. Kiwi mini på ren. Jo, bup, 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 bup. Jeg tror, det er... en af mine fans. Nej, det er ikke. Jeg kender en anden en, som hedder... Ja, ja. Så kan du sige, om du må få noget Kiwi mini-pris. Kiwi mini-pris. Det er fuck. Nå, men guys, er I frisk på? Og own den bitch nu. Hun er på, hun starter sidst. Okay. Åh, oh, jeg startede boost, baby. Oh, yeah. Fat ruler. Yeah! Første pladsen. Ja, men den slot er... NO! Ah! Hey, Shadow god. Farvel. Ja, hun startede bag os. Men hun er jeg lige foran hende. Godt, hun er, mand. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan ramme hende. Der! Ja, jeg fik hende. NO! Hun undvede den bitch. Vi kan godt lide, vi bare efter hende. Ja, men... sådan er det. Hey, Tommy. Nu skal jeg koncentrationsleje. Koncentration, lav. Fuck. Ej, fuck, jeg blev ramt af hende. Jamen se, hun sprotter på dig, Tommy. No! Network error! Jamen, det er også... Hvorfor skal jeg få network error, bare? Nej, nu... den slotte foran mig. Hvordan kan hun køre så hurtigt? Nå. What the f... Ah, loser bitch! Det er okay. Jeg fuck pote hende, mand, da hun kom forbi mig, mand. Kan ikke lige invitere mig, når I er færdig med spillet? Jo, Tom, hun er bag ved dig. Yeah. What the fuck, don't fail, man! Fuck the shit. Der er et æggehoved, der foran mig, man. Og sådan ikke engang mit arme. Christian, er du alene hjemme overhovedet? Hvad er det så det? Nå, okay, du ved. Hvorfor? Nå, det tror jeg, eller hvad? Jeg er altid ude. Oh, fuck fisk. Men hvis I, når I lige bliver færdige, så kan I lige skrive. Den sådan en billig luder, hun er på første plads til kæmpe. Lad lige invitere mig. Ej. Yeah. Jeg inviterer dig, når du... Åh, fuck, det var tæt på. Yeah, you! Blowfish! Se, den killing, hun skal altid skyde mig, mand. Ved du hvad, jeg troede, skulle hun have på mig. Ej, tøv. Ej, ved du hvad, så skulle da ikke have dårligt netværk. Den killing. Tommy, nu kommer du fem op i omdrejninger, mand. Jeg er i 6. plads. Ja, og så kom du op, din gamle. Jeg er 5. plads. Jeg er lige bagved dig. Ja, det siger de alle så. Nej, mand! Fuck it, sætte for... Hvor mangler I? Nu er I over dig, men ikke. Hvad for en runde er I på? Det er sidste runde, det her. Hvor kom det her, mand? Fucking fodboldmanager. Jeg knipper ham i munden, mand. Jeg knipper ham i munden, mand. Jeg er ligeglad. Hvad er det sjovt, det her? Ja, mand. Fucking Brøndby-træner. Der er ham, der skubber mig ud, mand. Åh, hvor godt, mand. Fucking cunt of the cunt. Cunt little cunt cunt. Ah, hvad fanden skubber? Det var mig! Fuck you! Det var ikke med vilje. Du kørte den ene vej, jeg kørte den anden vej. Jeg hader det der. Great condom. Hvem er det der All-Star? Det er All-Star. Det er ham der, det er nazi-gymmer. Se, nu vinder den bitch igen, ved du hvad? Jeg kan sgu ikke holde det ud med, at der er for meget bitch-slap i det her spil, man. No! No! Nice! Så kommer hun lige for mig i den lille slot, man. Jeg no! Se! Lille fucking røvel! Ja, det er spillet. What the fuck, da jeg kommer på sidste pladsen. Hvor er du dårlig, Tommy, ved du hvad? Kan ikke lige invitere mig? Jo, det tæller noget. Prøv at se den killing, hvordan kan hun vinde hele tiden, mand? Og skal jeg fortælle jer noget, guys? Hun er ikke engang gennemført at spille, så hvordan i helvede kan hun vinde konstant, mand? Hun er fucking hacker, hun er, mand. Fucking hacker, altså. Hun er fucking hacker, hun er. Ved du hvad, guys? Vi skal fucking holde mod hende. Ja, yeah, mand. Kan ikke lige invitere mig så igen til næste game? Yeah. Se den billige bitch, hun er ligesom foran, mand. Hun er bare... Guys, vi skal højere rating end hende, skal. Ved du hvad, problemet er, at hun er alt for god til Shadow. Nej, men det er underordnet, fordi selvom man er god til spillet, ikke?
Så de ting, man kan skyde mod folk, det gør det jo mere spændende på, hvem der vinder, og hvis det er en... Jamen, det synes jeg nemlig ikke. Jeg synes, jeg ikke er bedre lige, hvis det er bare ræs uden at skubbe eller noget som helst. Ja, men Harmon? Ja. Og Tommy, selvom man er god til spillet, så er det jo selv forskelligt, hvem der vinder, fordi at alt det der med skyderi, det gør sådan, så det bliver mere uoverskueligt, hvem der vinder. Og hvis sådan en bitch hele tiden vinder, det er jo fucking hacks, man! Jamen, hun bruger hack helt seriøst, hun bruger hårstyle hacks, man. Jamen, helt det gør hun, man. Jeg har ikke, hun har så højt hår, man. Hun bruger fucking hacks. Er I nået til, er I færdige, eller hvad? Nå, ja. Vi er i gang med feltbanen. Nå. Yeah! Prøv lige at komme ind. Jeg er inde. Er du inde? Ja, jeg kan vælge mand nu. Åh, jeg kan vælge Shadow! Jeg kan vælge Shadow nu. Do it before you lægge eggs! Jeg gjorde det! Awesome, Hoffmoon! Awesome. Skal jeg fucking lære den, bitch? Nej, ikke Nightsbane. Oh, fuck. Skal du fucking lære den lille perker? Ej, har du joker. Så vælger hun Metal Sonic. Ja, kan I vælge... Kan I høre mig egentlig? I spillet? Ja, nej. Hun er en fucking robot, man. Hun vælger hele tiden det samme, man. Hun er en misfoster. Hun er en fucking total misfoster. Hun er... Jo, så der... Hvis du tager Shadow, ikke? Mm. Så burde en af os, Christian og mig, tage et Metal Sonic. Ja, men I har jo ikke Metal Sonic, har I? Nej, jeg har ikke. Eller Metal Sonic. Men hvordan vil I så tage den? Trine skal ikke komme ind. Det er faktisk rigtig nok. Oh, det er hacks! Hvorfor vælger du ikke nogen mand? Åh, nå ja. Haha, du er gammel mand. What the fuck, jeg er ikke gammel. Jeg kan godt lide at sige en gammel mand. Yeah. Guys, kom så, nu skal vi mod Shadow Bitch. Hun er bare så meget til Mars, og hun for A. Hohohoho, nu rolig, mand. Jo, men. Rolig, mand. Det er sådan, jeg skulle damer. Jo. Åh nej, ikke Mirrod. Yeah. Det var ikke mig, der valgte den. Du, ja, hvad fanden laver I, mand? Jeg har fandme ikke valgt den. Jeg har heller ikke valgt den. Okay. Hvorfor har I valgt den? Nej. Oh, fucking helvede. Okay, men skulle du ikke skyde med det der? What? Jeg fik sgu da den der ting. Åh, jeg hader den her fang. Jeg elsker. No. Oh, nice! Jeg lavede sådan en lille smutvej der. Nej, Tommy! Hvad nu? Du ramte mig. Nej, jeg gjorde ikke. Ja. Det ved jeg ikke selv. Jeg synes, at Shadow er virkelig ring, mand. Se, det er Shadow Go, hun er på anden plads nu, hun er en hacker, helt seriøst. Helt seriøst, what the fucking hack. Og nu lagger det for mig. Og se, er det ikke noget med, man siger, at når der hacker ind, så lagger spillet. Er det ikke noget med... I don't know, men, Christian. Det er noget, jeg kun har hørt. Men jeg ved ikke, om det er rigtigt. Selv ud. Hvad? Og så Harmon, nu skal du fucking kæmpe den bitch. Det vil være mig glæde. Kom nu, du bor sikkert tæt på hende, man. Maximum! Åh, oh, hell! Oh, fuck. No, stun failed! I don't care. Woohoo! Care about. Okay, farvel. Nu skal jeg smadre jer alle sammen. På vel, Christian. Nej, smadre den slot, man. Oh, Shadow Cold der. Hey, Shadow Cold. Boom! Ram han. Hey, du der, Tommy. Hey, hvordan går det? Hey! Oh fuck, det er ur det. Nej, man, det er hurray! Så nu er jeg på fjerdepladsen, baby. Godt, man. Hey, Tommy! Ja? Nej, ikke noget, jeg så dig bare. Nå. No. Fucking Shadow, man! Sådan der. Okay, jeg har en! Nej, der er en, der har mig, baby. Nå, pis. Nej, ikke ram mig! Please, jeg beder dig! Amon, kom nu, du kan knippe en. Kom nu, Amon, man! Shut up. Kom nu, hende, man. Oh, nej. Okay. Dræb den slot, Harmon. Oh, jeg er på den pladsen. What the hell? Ved du hvad, Harmon? Ved du hvad? Du er dårlig, du er. Hold nu lige kæft, jeg er på den pladsen. Du er på bøssepladsen. Jeg er da selvkristet. Jamen, jeg kan ikke gå hurtigt nok, man. Det kan jeg da heller ikke. Du whiner for meget. Oh, du får noget, Harmon, og det var fandme også på tide, man. Det var fandme på tide. Oh, så kan du pick up! Kom så, Tommy. Nu skal vi to også, din gamle mand. Yeah. Yes, yeah. Yes, vi er foran en, mand! Det kalder jeg røvstar, motherfucker. Aaaaaah, motherfucker! Sådan der. Yeah! No! Ikke om mig. No! Hvad sker der? Ira came from the air. Oh my god, what the hell? Guys, hun kommer. Pas på, hun kommer. F-
Jeg fucking lort, jeg gider ikke mere. Jeg kører, for helvede. Jeg er i 4. pladsen. Hvad med dig? Jeg er på 3. pladsen. Det har du noget, ej. Ja, kom nu her. Jeg er på 3. pladsen. Lad os på mine skills, ej. Blowfish! Blag! Drone. You could have taken Mamo! No, ikke network error! What the hell? Dit network er dårligt, man. Jeg er fucking lort. Heller helt seriøst, jeg er på anden pladsen. Hvordan kan det der ske mod mig, var? Du har dårlig jysk net. Dårlig jysk net. Det er altså lige tålet karakteren. Var det kinesisk? Ja. Se! Okay, det er Shadow. Jeg er jo Shadow, og jeg røg ud. What the fuck? I am success! Feels. Okay. Kom så, Tom, kør! Jeg er anden plads. Overhæld julemanden! Okay. Julemanden, what the hell? Okay. Jeg er ham der julemanden. Ah, jeg nåede. Gilius, eller hvad? Jeg ved ikke. Det når jeg ikke. Yes! Vi overhælder den bitch, man! Ja, yeah, vi overhælder folk med bitch. Hvor er hun gået ud? Er hun gået ud? Ja, tror hun er gået ud af banen. Hun kunne ikke klare presse ind i morgen. Hun fucking lærte den fucking vagina, Chinatown. Men har man gjort klar med en lille baby dabs. Det kan også være, hun fik never error af Jura. Men jeg synes, det er underligt, det er et. Jeg synes, det er irriterende, at blive lidt smidt ud. Ja, yeah, man. Det er bare sådan en lort bøsse-server, man. Ah, bøk. Ja. Eller lort bøsse-server. Nej, hun er der stadigvæk, Christian. Lord, hun er på 6. plads. Jeg kom i anden pladsen, Orson. Der er en bot foran hende, man. En bot for, der fucker mod fire. Se, det er derfor, vi vinder altid, når hun er metal-Sonic. Gør vi det? Er det nok? Ja, det er rigtigt. Har I ikke tænkt over det, eller lægget mærke? Nej, okay. Jeg tabte over en sidst. Der var Maren. Ja, men der var hun Shadow. Der var hun bare Shadow. Shadow Dash. Men har man gjort det klar med, ikke? Yeah. Man lille nigger. Rabab! Yeah, man! Overtime. Oh, så bliver det! Okay, ikke lige. Nå, hvad kan jeg har ikke inviteret mig. I cannot handle it. Two, mate. Sonic and All-Stars Racing Transformers. Tommy, er du venner med en? Ja. Yeah. Så prøv at invitere en igen. Lol. Okay, denne gang vil jeg være Sonic. Overtime. Jeg kan godt lide, at det kun også der er der. Ja, men Tommy, husk, du skal kun gå efter den billige slot, okay? I know. What did you know? Også dig, Hammond, okay? Hvad? Vi tre, vi skal gå mod hende, okay? Ja, ja. Vi skal fandme vinde. Hvor er Gilius? Nu har jeg helt sikkert tabt, jo. Fuck. Hey. Hammond, også er der, ikke? Jo. Se den slot, den skubber som en skubbert, man. Er vi det eneste herinde, eller hvad? Hvor er de andre hen? Eller er vi det eneste herinde? Jeg ved ikke. Lægger det for mig, man. Lægger ikke for mig. Wow. Prøv at se, what the fuck, man. Det lægger for mig, og nu på sidste, man. Jeg var ved siden af hende. Oh my god, man. Oh my fucking god, man. Jeg skal ikke på tredje pladsen. Dræb den smatsummer. Hvem med Wilmers? Ham der... Nå, det der, what the fuck? Ja, men det var random, den valgte det. Det lyder som du sagde, det var Vattel, der valgte. Gå væk, gå væk! What the hell? Jeg sagde, du skulle køre væk. LOL! Hvad er sådan en lille skud? What's it? Hvad er det for navn? Tommy skyder.
Hvis jeg kan. Ja, det var godt sgu det der, oh my god. Nu bliver rammer jeg en eller anden, nogen kære. Ja, kom fuck dig. Fuck, man, jeg er langt bagud. Jeg er gammel, man. Shit. Hey, Schrödingers er. Se, hvordan kan du undvige mine droner hele tiden, man? Den lille bitch, man. Bitch slap mig. Oh, fuck! Oh, fuck! Jeg undvider det lige her, Tom. Jeg kan lige begge to sige, oh, fuck! Ja. Sådan... Yeah. Fanden da. Så kan se later. Så er hun allerede kommet videre. Ja, men hun er en hacker, man. Hun er en fucking hacker. Hvordan kunne hun pone så hårdt, man? Jeg har højere... Jeg har gennemført spillet mere end 100, eller klaret det, mand. Hvordan fanden kan hun pone sådan der, mand? I don't know. Hun bruger helt seriøst hack, helt seriøst. Helt seriøst, hun bruger hack. Hun spiller ude på marker. Din mor bruger hack. Aha, jeg tror også, det er faktisk det eneste spil, hun spiller, faktisk. Er det det? Har hun ikke andre spil, ja, eller hvad? Ja, det har jeg lægget mærke til. Hun spiller ikke rigtig noget andet. Kan man høre mig derinde? Se! Jeg holder hjemme og hører det. Se, typisk de fynbord, de ved sgu ikke andet, man. Hvor er det ikke på R, man snakker? Jo. Den er til venstre, så skal vi skubbe den ud af banen. Er I klar på at skubbe Killing ud? Åh, sådan en. Ej. Guys. Hvor gik hun ud? Lol, ja, hun gik ud. Lol, hun kunne klare mossen med en lille smack. Nå, men så gider jeg ikke at vælge Shadow. Ej, lad os se. Så vælger ham, der skubber Maze. Nej, ved du hvad, jeg faktisk gerne vælge nogle af de der karakterer, som ikke har så mange, som jeg kan level op fuldt op endnu. Ja, også. Shadow. Jeg tager Wow. Guys, skal vi sige, at når den killing ikke er herinde, så er det alle mod alle. Yeah. Hey guys. Ja, yeah, nu kører. Guys, hvad sker der for jeres rating? Christian går virkelig amok med noget det der. Ja, yeah, hvor er det for, hva'? Nu er du buk, baby. Jamen, Black Baby. Mike and Bacon. Four. 3, 2, 1, 4, overtime. Beatbox. Babelula og fat. Guys, er I klar nu? Så skal jeg bare råbhule alle sammen. Yo, what's up, baby? Ja, baby. Love what the fuck, Harman, man. Get ready! 1, 2, 1, go! Oh, fuck, shit, man, bare skubbet der. Er I sindssyge, man? Jeg bruger skub cheat, man. Skub cheat? Jeg vidste ikke, der er noget hed. Nej, nu lægger det for mig. What? Igen, man. What the hell? Hey, første plads. No. Åh, det krig der. Oh fuck, I skubber, man. Ah. Oh shit, Thomas var syg ud. Ej, lol, Christian, du vil have fail. Ups. Get out of my bitch, mumu. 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 Ej, Christian, prøv lige. Åh, det er noget, du kører ud af min her. Nej, jeg går ud igen. Hvad sker der på min spilning? No! Lort, så falder du ud af ham. Jamen, jeg prøver at dreje, dum Shadow. Nej, hallo. Ham der bruger push-skub, man. Han bruger push-cheat, man. Push-cheat. Jeg er lige så godt, at skubbe ud af ham igen. No, don't skubber, hit me, man. Don't hit me. Fuck, nogle knap og fyre, ja, man. Bare pusher de push, man. What the hell, jeg prøver at dreje, det virker ikke. Det er fordi, du er dårlig, man. Nej, du er ikke kæft, man. Det er fordi, at Shadow har virkelig dårlig handling. Make him back. Make him back. I cannot handle it. Han er handicap. Ja.
Så er det godt, jeg level op med ham. Nå, nu har jeg fået nok af, at jeg kom her, så kan jeg knippe her. Fuck off. I'm a buddy, love it, love, love. What the fuck? Du lægger det for mig, give what the hell. Åh, man. Hold nu op, sådan der. Bacon, bacon. Hvem ramte jeg der? Det var Tommy. Det var mig nok. Oh shit. Fuck, man. Ah, bare rammer, bitch. Nej, du lagger det igen, you fucking piece of sour cream and onion, man. Oops. Hvorfor skal det lag hele tiden? Det er også fordi, det er weekend, man. Det er bare så ikke nok. Invaded swarm like a boss. Tommy, så du den der gefilkefish? Gefilkefish. Ja. Yeah. Det var mig! Fuck. Åh, damn you, man. Lorte... ham døven der. No! Don't hit me, please! No! invade a bitch. Så er du sjov at skyde på. No. Sæt op og væk, så er det et våben, man. No! Jeg blev ramt af fucking laser. Ha! Jeg røg ud i banen, bitch. Hvor er sjov at skyde. Au! Stop med det der, mand! Fucking speedhack, mand! Fucking pornohack. Azuki svinget. Brum, brum! Hvad var det nu? Fuck, den kan fylkefisk, mand! Hvem var det, der brugte den? Det var ikke mig. Piss! Kom her, Amon! Ja, det får du lov til, farvel! Jeg vil have førsteplads. Nej! Farvel! Farvel! Åh, oh, yeah. Oh, na. Hvad er det, sådan en æf, eller hvad? Yes, man. Prøv at se tiden på mig og Sonic. Prøv at se tiden. Holy Jolie, man. Jolie. Prøv at se tiden, hvor den tæt på, man. Fuck, man. Det kalder jeg for skills. Bills. Fucking Shadow, eller Sonic, han står og bare skubber mig ud, man. Prøv at se tiden, man. Det er så psycho. Fuck, det lækker. Oh. Shit, det var tæt på, Hammond. Jeg kommer næste gang. Nå. Oh yeah. Hvordan kan du køre så hurtigt? Come at, bro. Hvad siger du, Christian? Hvordan kan du køre så hurtigt forbi mig lige pludselig, den hacker, man? Hacks? Ja, for han er hacks på, Christian. Vi har mig og Tommy, hvad jeg har fundet ud af, hvordan man hacker i spillet. Hvordan det? Ja. Det ser vi ikke. Nej, det er typisk, jeg er fyren med bobs. Jamen det er fordi, at det er kun sådan noget, mig og Tommy kan, du kan ikke sådan noget shit der. Rampage. I bruger X22. Nej. Vi bruger X25. Nej, jeg bruger X22. Jeg opdaterer det for meget. Ocean View. Vi kan også gå sådan her. Lol, ja. Yeah. Lad alt det som breakdance med tallene. Yes, det er blevet. Jeg går lige til at graveyard gig, og så siger knights. What the hell? No, hvem tog shadow, bitch? Det var jeres egen skyld, det der. Nej, det var ej. Jeg synes, det var sjovt. Det var sjovt nok. Yay! Guys, jeg tror, der er en tysker inde. Oh fuck, nej, det var ikke det, jeg ville. Jeg ved, Shadow Girl, hvad fanden er det for noget faggot, man? Knib mig ned i røven. 2. Over, bitch. Over time. Oh. Bitch, I'm gonna beat you up. Sine går bad. Oh, fuck mig. Den bang. Yeah. Gode gamle knights. Tommy, du skal have kørekort, ikke? Jeg har flyvekort. Åh, oh, ja. Vi skal have kørekort, for ellers skal vi ikke der. Det er ulovligt. Ja. De lille Skyrim efterligner. Skyrim efterligner, what? Så, farvel.
Dansk, what you the talking about? Jeg vil have din numse. Fuck, man. First place, baby, bubble. Åh, der er du, Christian. Det må du gå til. Fuck dig, man. Se, jeg sagde jo, at talibaner skyder skar. Ja, ja. Fuck, man. Jeg er en rigtig talibaner. Ranking match, baby. Oh, hey Shadow, hvordan går det, min ven? Vil du ikke komme foran mig, så du sød? Hahaha. Kom her, Shadow, så skal jeg bare købe blot der, bro. DØØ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 
nerden. Shit, lol, jeg ramte Shadow. Au, han ramte mig. Så er førstepladsen, farvel! Jeg er andenpladsen. Nå, oh, nice. Kom her, man. Det får du ikke lov til. Farvel! Ja, hej mor! Åh, oh, shit. Jo, vel lige, den er rundt, skal være klart. My precious. Oh, fuck. Okay. Jeg kan sgu da ikke bestemme, når den skal være færdig. Med hvad? Isse. Hvad på mig? Okay. Kom her, Amon. No. No. Ha, så kan I lære det, baby. Ah, fuck. Jeg er i andenpladsen. Amon er første. Det er nice nok. Jeg får Rockstar, guys. Oh nej. Fuck. No, hvad skete der? Nero er det, der. Fuck, hvor er der, der skyder efter mig? Pisse irriterende. Så stopper du med at skyde efter mig. From the middle of nowhere. Lol, ham der general, der står stille eller sådan noget, tror jeg. Fuck. Wow! Man kan være så langt foran mig, man hacker mig. Det er fordi, at jeg brugte hack. Perhaps. Vidste du ikke det? Atomy. Jeg fandt sådan en rigtig god hack. Fuck you. Thank you. Jeg nåede det lige. Nej, man. Hvem fanden er alle de gefilkefish, man? De kysser. De kysser munden. Hahaha. Okay, ja. Jeg bare kom med den, jeg er ligeglad. Kom her. Samme. Hvad? Så stopper du med at skyde. Tails. Se nu. Knip mig hårdt op i røven. Du kan mig læse. Nå! Hvad er der skyder efter mig hele tiden med det der pis? Men hvad for pis? Stop dig! Jeg kan lige det så. Hvad er det, du skyder efter mig? Jeg kan hvorfor kan jeg ikke se nogen på mit kort, man? Hvorfor kan jeg ikke se nogen på mit kort? Jeg er så langt frem nu. Hvor er I henne? Ej. Vi er i Danmark. Hvor er I henne? Hvor fanden er han, ikke? Jeg kommer rundt der snart finisher, Bambino. Bambino? Min Bambino, sulla mio. Det siger la rapibo. Hvad der sker der? Jeg rydder jo lige af banen åbenbart, fordi jeg gik igennem portalen. What the hell? Så guys, GG, jeg håber I har haft en rigtig godt liv. Hvad er du, Amon? Det finder du ud af lige om lidt. Fordi jeg har lige vundet! Så kommer ikke foran mig, Tommy. Fuck dig, man. Fuck. What the hell, hvad skete der lige for Tails? What the hell? Tails, jeg gør lige en køber op, ikke ring. God damn it. Heldig. Jeg elsker det spil her. Jeg så er det godt, vi købte det. Rød, what the fuck? Jamen, guys, jeg skal lige gå med hundene, så kan vi spille så fedt efter mig, ikke? Yeah. Gøy. Gøy. Jeg skal ud af menuen. Oh yeah. Ja. Men Hammer, når du er sindssygt, du var langt foran, har du sindssygt en hacker, man. Ja, ja. Fordi jeg bruger hack nummer 233. Ja, jeg kommer nu, mor! What the hell? Okay, jeg kommer nu, mor. Jeg kommer nu, mor.
sit i retten. Og nu kan hun sige, Christian, hvad laver du? Shit. Nå. Hvorfor står du wait for other players, man? Ved du hvad, skal vi ikke stå over den her runde, eller hvad? Hvad? Skal vi ikke stå over den her runde? Stå over, hvad mener du? Bare vent. Vent til du kommer tilbage. Jo, men. Jo, kan men vi godt. Men hvis det skal jeg, så kommer jeg med. Ja. Ja, men. Ja. Skal vi så ud, eller? Nej, det ved jeg ikke. Skal vi det? Lol, skal vi ikke prøve at inventere hende der? Shadow Girl? Ja. Jo, det kan du godt. Vil du gøre det, eller? Nej, du gør det. Åh, oh, fuck. Okay. Okay, hvor fanden er hun henne? Jeg inviterer hende bare uden at sige noget. Jamen, det har jeg også gjort, så. Ja, hun skrev til mig sådan med, at... en eller anden med... Hvad vil du? Og så tænkte jeg bare... Jamen, skal vi bare invitere dig til spil? Og så sagde hun, okay. Lol. Og så kommer hun ind. Hvem vil jeg være? Jeg vil bare være ham her. Jeg vil gerne level op med ham. Ja, ikke? Og jeg vil også level op med alle de der karakterer, jeg ikke har gjort det endnu. Yeah. 2... 1... 0... Over time. Oh. Kunne man høre mig i spillet? Ja, man kan godt. Okay. Please, kom og få noget. Oh. Jeg synes bare, det er mega svært med Shadow. Det er helt åndssvagt. Svært? Altså, du mener med at styre? Ja. Han har virkelig, dårlig handling. Det synes jeg ikke. Eller sådan... Jo, måske lidt tung, sådan lidt tung-agtig. Det er også nok, fordi jeg tager den forkerte. Oh. Jeg skal tage en anden mod. Go. Jeg er rigtig hurtig i går, men problemet er, at jeg er virkelig dårlig til at dreje. No. Især... Åh nej, jeg skulle måske have valgt Shadow, det her. Ha! Bøsse! No, jeg troede, jeg ramte ham. Goddammit. Goddammit, fik han min angreb? Lord, hvad det her? Ja, ikke godt, det får man ved at tage den der handske der. Oh shit. Jeg kører bare. What the hell? Jeg teleporterede! Nej, ikke network error! Lol, seriøst? Nå, jeg kan godt se, at du gik ud. What the hell? No. Goddammit. Oh, jeg har en idé. Næste gang jeg får network error, så skal jeg lige prøve noget andet. For? Fordi at det plejer altid sådan at være...